The Prince Consort and I would like, first of all, to tell you all how pleased we've been with our days here in Croatia. It's been a wonderful experience. På sidste dag af statsbesøget i Kroatien holdt dronning Margrethe og prins Henrik et meget velbesøgt pressemøde. Programmet undervejs har været varieret og spændende, men hvor stor indflydelse har dronning Margrethe egentlig selv haft på programmet? Er det måske hende, der har bestemt, at der også skulle være besøg på nogle spændende arkeologiske udgravninger? Gilly, som ved, at jeg har en vis forkærlighed for den form for emner, så derfor bliver det også lagt med. Og ja, når programmet bliver lagt, så kommer man altid med nogle forslag til os, og i reglen er det så sådan, at vi siger, jamen det der, det lyder rigtig spændende. Kan vi få måske lidt mere der ene, og behøver vi bruge helt så lang tid på det andet? Og ja, det har i hvert fald været et dejligt program for mig. Det bliver ikke bare ført rundt sådan. Prins Henrik har flere gange holdt ferie i Kroatien. Hvad er egentlig bedst? At holde ferie her i landet, eller at være på statsbesøg? Det er to different, to forskellige ting. De er begge to meget interessante og fornøjelige. Og derfor jeg er meget glad for, at jeg har været turist her. Men jeg er også meget glad for at have en officiel besøg her i dette land. Dronningen håber, at hendes besøg i Kroatien har øget interessen for Danmark, og flere kroater fremover vil komme på ferie i Danmark. Det ville også være dejligt, hvis der var kroater, der havde mod på at prøve den danske sommer, som i hvert fald i år var bedre end den kroatiske. Besøget sluttede i den gamle romerske by Salona, hvor dronningen tydeligvis nød at gå rundt. Sidst på eftermiddagen kørte hun så til lufthavnen og fløj hjem med flyvevåbnets fly Challenger. Billedbladet, Danmarks royale ugeblad.